Da bygningen på Strandvejen 54 i Hellerup blev opført i 1913, var det et af datidens mest markante erhvervsbyggerier. Rosenhuset, som det bliver kaldt efter sin arkitekt Anton Sophus Rosen, blev opført som hovedsæde for Tuborg Bryggerierne. Da bygningen stod færdig, var det både arkitektonisk og teknisk et innovativt hus. Med sin solide krop og sprudlende overflod af detaljer, vakte det international opmærksomhed. Bygningen er overalt præget af et højt kvalitetsniveau. I 2007 købte Realdanias datterselskab huset for at sikre den fredede ejendom og de arkitektoniske og kulturhistoriske værdier, som bygningen repræsenterer. 3 år senere var den gennemgribende restaurering udført, og det lykkedes at genskabe og rekonstruere ikke blot overflader, rumforløb, motiver og farver, men også en række detaljer i bygningen. Derfor står den nu i alt væsentligt, som da den blev afleveret af arkitekten for næsten 100 år siden. Men samtidig kan huset fungere som en moderne arbejdsplads, og den skal da også udlejes til erhvervsformål. Tidligere ansatte i Carlsberg har hjulpet med at finde andre effekter, der stammer fra huset. Derfor har det været muligt at udføre kopier af noget af inventaret, som på den måde er med til at skabe en meget præcis rekonstruktion af det oprindelige skønvirkehus. Den besøgende får dermed mulighed for at opleve den ganske særlige stemning, man finder i en bygning opført i denne stilart.